Halsnæs har fået en ny avis og netavis, og i den forbindelse har Produktionsskolen Nordsjællands Uddannelsescenter og IT-værksted været med til at udvikle netdelen. Det har været lærerigt og en stor udfordring, siger eleverne og læreren på værkstedet. Peter Fjeldahl, som er direktør for Halsnæs Avis, er yderst begejstret for resultatet. Ja, vi laver primært hjemmesider og, ja, til små foreninger, skoler, private, små virksomheder. Og så har I så fået tildelt den her opgave at være med til at udvikle Halsnæs Netavis. Ja. Hvordan har I fået den opgave? Jamen, nu har vi arbejdet lidt sammen med Fjeldahl. Han har lavet nogle logoer for os indimellem. Og jeg tror, det er derigennem, at det er kommet. Sådan set nogle af de hjemmesider, vi har lavet. Det er en stor opgave, og vi måtte også overveje det flere gange. Men jeg synes, det var en spændende opgave, og vi går primært ind i den for at blive vist, for at skolen bliver vist her i området. Så vi ved at blive mere kendt, måske har nemmere ved at afsætte vores elever i praktik i de enkelte virksomheder. Så det har været en vigtig grund. Først så vil jeg lige høre lidt, I er elever på Produktionsskolen Nordsjællands Uddannelsescenter. Hvordan, og på IT-værkstedet her, hvordan er det at være her? Jamen altså, ganske rart. Først og fremmest er det en god mulighed for at udvikle sine personlige kompetencer, helt klart. Det har betydet rigtig meget for mig med hensyn til min modenhed. Og også fundet ud af, hvad det er, jeg vil senere hen. Vi har et rigtig godt sammenhold her på værkstedet, synes jeg selv i hvert fald. Det har jo også hjulpet mig meget med sociale kompetencer og sådan. Og så har I jo været med i et fantastisk spændende projekt, vil nogen jo mene, og hvor man tænker, det er måske ikke lige noget, en produktionsskole normalt vil lave, men lancering af en netavis for Halsnæs, den nye Halsnæs Avis. Hvordan har det været? Utroligt stressende. Det var sådan vores rigtig første deadline, kan man sige. Vi blev smidt ind i projektet samme dag, som Lav havde godtaget kan man sige, ordren på den. Og så fik vi at vide, at det var den 23. november, tror jeg, og så fik vi at vide, at den 1. december, der skulle vi have et udkast. og det gik lidt hurtigt. Det gjorde det godt nok. Men det havde været sjovt og spændende, helt klart. Og så har der været lige det der ekstra tryk på. Det har lige gjort det lidt mere seriøst, kan man sige. For lang tid siden, så var jeg herude og se det, og jamen, så kom vi ind på det med, at de kunne lave hjemmesider. Og så kan man sige, at det passer perfekt ind i rammerne på det projekt, vi er gang i, hvor vi egentlig gerne vil have, at det hele bliver produceret lokalt, og det er lokalt forankret. Og så var det meget nærliggende at sige, at jamen, altså, hvorfor skulle vi gå ud og hive fat i et eller andet reklamebureau ud af byen for at opbygge en hjemmeside til det, vi nu skulle bruge. Lad os da høre, om ikke det kan lade os gøre at få den lavet her. Og det prøvede vi så på. Til at starte med havde vi lige sådan et løst projekt, hvor vi lavede noget for en idrætsklub. Og der, jamen, det så jo fint ud, og jeg havde jo set nogle oplæg til inden, hvad der var blevet lavet herude. Og så kan man sige, jamen det fungerer jo, som det gør på en stor grafisk virksomhed herude. Og jamen, selvfølgelig er det der ikke folk, som er færdiguddannet, som er her, men de er rigtig godt på vej. Og det vil jeg så også sige, det kan man også se på det produkt, som er kommet ud af det. Altså hvor man så siger, jamen det er rigtig, rigtig godt. Og det tror jeg ikke kunne være lavet anderledes på et webdesignerfirma. Er det ikke en kæmpe udfordring i forhold til det, I plejer at lave her? Jo, helt klart. Der har jeg været tryg på. Og hvad det her med, at I ligesom får den her opgave, hvordan har det været? Altså jeg vil sige, det var et klap på skulderen, helt klart. Men også med, at vi skulle lige pludselig, nu var det, altså når man skal ind og lave netavis, der skal der lige nogle ekstra ting ind, end hvad vi plejer at installere i vores hjemmesider. Og der skulle vi også selv lige ind og lære noget. Så når de kom ind og spurgte, jamen kan vi det og det? Ja, 2 sekunder. Så vi lærte også lige lidt ekstra der. Helt klart. Hvad har været den største udfordring med det her projekt? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg synes ikke, alt er faktisk gået rimelig godt. Vi har fundet løsningerne, når der har været det mindste, synes jeg. De har været gode at snakke med. Der har været nogle aktive folk, helt klart, for Halsnæs Avis. Lærevillige. Så egentlig ikke det helt store problem. Nej, vi har været meget heldige med at ramme det. Den er sådan set lige så god som alle de andre opgaver, vi laver. Det er en autentisk produktion. Vi skal jo lave en hjemmeside, som folk vil betale for, og som skal virke. Så kan du se, at der sker en udvikling i forhold til, at når de får sådan en opgave her? Det er jo et stort ansvar at lægge ud til nogle elever. Ja, men det er jo også det, der virker. Så det er sådan set derfor, vi har gjort det. Men det har da været spændende. Der har været deadline på. Normalt har vi ikke så snævre deadlines, det kan vi ikke, fordi det er jo en undervisningssituation. Men det snakkede vi med Fjeldahl om, inden vi gik i gang. Så I er godt tilfredse med resultatet? Ja,
100%. Det her med, at I så formår at få lavet noget, som i virkeligheden ser rigtig godt ud, og I får ros fra Fjeldal og kunden, kan man sige. Hvordan er det? Jamen, det er jo positivt. Og det er jo noget, eleverne kan bruge fremadrettet i forhold til, når de skal ud og søge arbejde. Jeg ved, der er en del af dem, der gerne vil arbejde med det her medie fremover. Så er det jo en god reference at have, at man har været med til at lave sådan en hjemmeside. Vores største opgave her er jo sådan set ikke at lave hjemmesider, men at vejlede de unge mennesker i forhold til, hvad de skal have fremover. Og så laver vi jo nogle værksteder, hvor vi har realistiske produktioner, så de kan få afprøvet, om det er det, de gerne vil. Ja, altså i hvert fald et stykke hen ad vejen, der skal vi jo have noget hjælp. Og det bliver jo også nogle gange, fordi der er noget, vi ikke lige har styr på. Og så er det jo rart også, at man kan henfinde sig lokalt, og vi skal ikke ind på en eller anden telefonisk hotline et eller andet sted, eller vi skal til Jylland, at vi faktisk bare kan lige bevæge os 5 kilometer, og så er vi i kontakt med dem der, hvor vi kan sidde og lave ændringer med det samme, eller hvad det nu er, der er problemet. Og så kan det da sagtens være, at vi hen ad vejen, det er jo en af de tanker, jeg fra start havde, det var jo, at det her projekt, det er jo altså noget, som skal køre mange, mange år frem endnu, og det skal udvikles på hele tiden jo. Det er jo ikke en side, som vi lægger op, og så siger vi, nu ser den også sådan ud om 10 år, fordi så er vi væltet af. Den skal udvikles hele tiden, og det er jo også noget, som vi kan få input til herudfra. Er der gjort nogle økonomiske tanker med henblik på at lave det på en produktionsskole? Det er jo noget billigere, kunne jeg forestille mig, hvis man går ud i en grafisk virksomhed. Jamen, jeg ved ikke, om det er noget billigere. Altså, man kan sige, nu snakkede vi frem og tilbage her med hvad prisen skulle være på det, og det blev vi enige om. Men det er egentlig ikke det, der er afgørende for det, og det, selvfølgelig har prisen noget at sige et eller andet sted, men det, der egentlig var afgørende, det var at sige, at vi kan lave et projekt, hvor vi igen går ud i det lokale samfund og finder vores hjælp lokalt til at få det strikket sammen, den her løsning til os. Og samarbejdet, det har bare været, som det skulle være? Det er langt bedre, end jeg nogensinde havde forestillet, at jeg skulle have et samarbejde med en virksomhed, og det kan jeg så sige igennem de 18 år, jeg er selvstændigt, der tror jeg ikke, jeg har oplevet den form for samarbejde før. Og selve designet og layoutet og sådan noget, har I været med helt ind over det? Ja, vi fik faktisk bare 2 farvekoder. Vi fik en blå farve og en orange farve, og så gik vi i krig. Vi fandt faktisk 2 udseender, og så sad Dan og arbejdede på den ene, og jeg arbejdede på den rigtige. Og så, ja, så det kørte stille og roligt, så vi sidder og designer det på det. Hvordan foregik det så? Så havde I folkene bag Halsens Avis ind og vise jeres layout, og hvad sagde de så? Det var jo fedt. Det var jo ramt rigtig godt. Og så har vi så har de jo haft nogle forespørgsler til forskellige ting, værmoduler og sådan lidt af hvert. Og så har vi selvfølgelig bare arbejdet videre med det. Og nu bliver givet fri her. Er der så stadig arbejde for jer til på netavisen? Skal I være med til at vedligeholde den, eller hvordan? Ja, det skal vi nok, fordi det her, det er jo sådan ligesom første version. Og så er der så længere hen ad vejen, vil de have flere funktioner bygget på. Så det tror jeg i hvert fald. Hvad er jeres fremtidsplaner, når I stopper her på skolen? Jeg skal have færdiggjort min HF, og det skal jeg på VUC i Hillerød. Ja, jeg skal nok også ind på en VUC. Jeg mangler nogle på min afgangseksamen, mangler jeg nogle karakterer, så videre derfra.